Velkommen til den video, det er Nikolaj her med Elias igen. Og der skal vi lave en Q&A. Yeah, baby! Sygt! Jo. Og alle vores spørgsmål, de står i kommentarerne. Og det er lidt svært at forklare, hvor det er henne. Men vores første kommentarspørgsmål, det er: lav dit stunt på pælene. Okay. De er deroppe. Ja, det er vildt godt. Er I klar, folkens? Jeg kan allerede få den sygt. Sådan der, baby. Så er det Elias' tur. Hov, du, man må ikke have fødderne på væggene. Ja. Det var det første spørgsmål. Og det første spørgsmål, det var om, hvor god er I til at lave sådan en parkour på? Ja, det er parkour selve. Det var det, han svarede på kommentarerne, ikke? Og hvis I ikke ved, hvis I synes, mine videoer de er lidt korte, det er på grund af, at jeg kunne optage i 2 minutter. Hvorfor må du kunne det? Fordi jeg så bruger min far penge. Hvor mange penge? Det ved jeg ikke. Nogle stykker. Jeg har set en video, der var næsten 3 timer. Vi kan næsten ikke nå at lave mere i dag. Vi skal nok lave nogle flere i næste episode. Farvel.